Jan Larsen, så lykkes det. I slår Elverum på hjemmebane, bliver nummer 4 i jeres pulje. Prøv lige at sætte ord på, hvor stort det er for Aalborg håndbold, for det er historisk. Jamen, det er en fantastisk præstation af trænere og spillere, at blive nummer 4 i den her pulje, og sikre os nogle gode betingelser i en 8. finale. Jeg siger ikke, at det bliver nemt, for det gør det absolut ikke. Det er vanvittigt godt hold, vi skal op imod. Men forudsætningerne for at gå videre til en kvartfinale har aldrig været større. Det er vi selvfølgelig pavestolte over. Nu skal vi lige sunde os over det. Det blev lige lidt for spændende til sidst. Men nerverne begyndte lige pludselig at spille os en lille pus. Sådan er sport. Prøv lige at sætte ord på det her Champions League-eventyr, kan vi godt kalde det, indtil nu. Ja, men altså Champions League er noget specielt. Når man hører den hymne, så ved man, at så er det sgu en stor turnering, du deltager i. Og du er op imod de allerbedste hold i verden. Du skal simpelthen op og yde det ypperste hver eneste gang. Det synes jeg, vi har gjort forbilledligt. Og en fantastisk stemning i Jolanda Bank Arena hver eneste gang. Vi har haft over 4.600 tilskuere i snit til vores kampe. Det er en unik opbakning, vi oplever. Jeg er glad for, at drengene de kunne give en sejr tilbage til de mange fans. Du plejer så at gå lidt videost rundt dernede i hjørnet, Jan. Blev du nervøs i dag? Ej, det må jeg indre. Det blev jeg faktisk lidt, fordi at, når man begynder at se at den der kramagtighed i spillet, som vi ikke har set i lang tid, og hvor folk bliver nærmest sådan lidt nervøs for, at vi ikke laver fejl, så er netop det sker, at man laver fejl. Men tog god gamle Mølgaard så lige fat til sidst og tog ansvar. Det er jo derfor, at han har spillet lidt flere år end nogle af de andre. Så det var en hård kamp ned i hjørnet, det kan jeg lige så godt afsløre, men det lykkedes heldigvis. Men Jan, I er jo ikke bange for at sætte barnet højt i Aalborg håndbold. I har valgt at sige, at vi skal selvfølgelig spille med om mesterskaber og pokaltitel osv. Men I har også været ude at sige, at næste mål, det er Final Four i Champions League. Hvor langt er I fra? Det skal jeg fortælle dig, når vi nu har spillet her på kampe. Nå jo, men altså, det er jo ikke længere væk, end at det selvfølgelig kan lade sig gøre. Vi skal jo spille op til alt, og alt skal lykkes osv. Ja, nu skal vi først lige slå, se om vi kan slå Porto, og det bliver en ualmindelig svær opgave, kan jeg godt afsløre. Portugisisk håndbold er på vej fremad, og det er så at sige det portugisiske landshold, vi skal møde, supplerer med lidt udlandske spillere, så det bliver en svær opgave. Men hvorfor skulle vi ikke ture at sige det? Altså, vi har vist, at vi kan spille op mod de bedste hold i verden, så selvfølgelig tror vi på den lille chance, der er for det. Vi går i hvert fald efter det, og så må folk jo så pege fingre af os, hvis det ikke lykkes. Det lever vi bedste velgående med. Hvad tror du på? Hvor langt tror du i når? Jamen, jeg tror på, at vi har chancen for at slå Porto ud i, og så venter der jo selvfølgelig en rigtig, rigtig svær kvartfinal mod Kiel. Men der er ikke noget, der ikke kan lade sig gøre, og det kunne da være fantastisk at spille kvartfinal mod THV Kiel. Det kunne jeg godt lige se, når jeg ligger og drømmer lidt inde på hovedpuden, så det ville være kæmpestort. Og så lad os tage den derfra og sige, at vi forhåbentlig kan slå Porto ud, og så få brav af en kvartfinal mod Kiel. Men det kommer ikke helt af sig selv, de der Porto-drenge, de er også dygtige. Så lykke med det. Tak skal du have.